velkommen til Brawler Studio. What? I dag, eller nu, der skal vi ud og gøre noget videre. Jeg ved ikke lige, det var Curse 4. Curse 4, bane 7 vi kommer til. Ja, det er 7, bane 7. 7. Og vi flyver! Er du sikker på, at det var meningen? Jeg er sikker på, at en af os skal være herover, og den anden ikke skal være herover. Jeg er rimelig sikker på det her nu. Men så går jeg herover. At vi skal. Der er en ting der. Bruger den der til noget? Ja, den gør så den der plade, den ryger et eller andet. Næsten no scope. Ja, jeg tror altså, der er en, der skal være derovre. Der er et eller andet, jeg kan trykke på her. Jeg kan reverse den. Det bliver lige men meget så kan nej. Du ikke gøre noget derinde. Eller jeg hvad? Jeg gør sådan her. Ah. Og så kan jeg reverse den, jo. Så du kan komme over på den der. Hvis du kan komme over på den. Jeg ved ikke, om jeg kan. Kan du ikke? Jeg du tror, vil jeg skyde, skal hen på den du der, skyde, ja. Skyde den røde der. Kan du men ikke jeg kan jo, min gule er der, jo. Jeg ved ikke, hvordan jeg skulle komme derud. Nå. Men jeg tror, det er et eller andet, du kan så, ikke. Sådan der. Ja, sådan der. Og så skal du over i den der, ja. Og så skal jeg reverse. Skal du reverse, ja. Ja, og så skal du derover. Og trykke på knappen. Okay. Det var tæt på. Er det sådan en, du skal stå på? Prøv at gå væk fra den. Ja, okay. Jeg prøver lige at komme ud hurtigt. Hvad gør den? Den åbner heroppe. Så kan jeg nemlig skyde deroppe. Okay, jeg hopper lige tilbage. Nej, bliv stående på den. Bliv stående. Jeg skulle bare lige se det. Jeg kan burde gå skyde et eller andet sted her. Jeg tror, jeg har den. Jeg prøver lige at skyde mig op her. Ja. Så kan jeg gøre det der. Yep, jeg er heroppe. Jeg ved jeg bare ikke, hvordan jeg kommer tilbage herfra. Nej, for der er ikke noget, jeg kan trykke på. Er der ikke det? Nej, jeg kan faktisk ikke skyde ikke. På noget overhovedet. Jeg kan skyde på den der. Jeg kan skyde på den der. Jeg kan skyde på... Det var nok de to, jeg kan skyde på. Det er nok noget af det, vi skal bruge så. Og jeg kan ikke engang skyde på den her inde i det her rum. Jo, jeg kan også skyde på den her herinde, så jeg kan faktisk give dig en flyver. Tilbage, så du kan komme derover på den ø der. Ja, lige præcis. Og så hoppe over på øen. Ja. Oh my god. Jeg tager lige en dans, ikke? Jo. Oh, sorry. Jeg kan du ikke gøre det der? Kan vi... Nej, ikke bare direkte. Jo, direkte, så kan jeg hen i den, jo. Nå, ja. Super. Hvorfor kommer jeg hele tiden til at trykke escape? High five. Hvordan er det nu, man gør det? Yep. Yep, fjern dig. Store hoved. Yep. Hvorfor er jeg låst inde? Du vil have den. Jeg vil have den. Jeg vil godt lige vende af mig varm. Og så er det anden sidste i Curse 4. Ja. Der var 9 baner. Shit, så vi snart klaret det. Ja, Curse 4 i hvert fald. Der, ja. Jeg tror jeg er rimelig sikker på, at der også er en 5'er. Fordi der var vist en over 1'eren. Ja. Det ved jeg sgu ikke. Det må tiden vise os. Yep. Hvad skal vi her? Ej, det står ikke de der. Og der er også fælder. Ej, der er robotter. Der er robotter, mand. Ja. Kæft. Hvad gør den her? Oh my god. Den reverser. Okay, vi har en reverser. Der er en fælde. Der er mange fælder over det hele. Yep. Vi skal... Skal jeg blive en der? Den der. Nej, det er mig, hvis du tager den. Hvis du tager den, er det mig. Skal jeg så tage den? Ja, så tager du den. Hvorfor hopper du? Hvorfor tager du den lange vej? Du kan bare hoppe heroppe fra. Hvad laver du? Cute. Nå, kom nu. Seriøs. Tag seriøs. Ej, nej. Så skal jeg gøre det her. Jeg juker det. Hvorfor kan jeg ikke bruge den der? Jeg er bange. Du skal ikke bruge den der. Jeg skal ikke reverse. Bliver du ikke smadret af det? Hvad skal den nu? Jo, og så kan du skyde derover. Jeg skal reverse, når du skyder derover. Ej, du skød den forkert. Nej. Sådan der. Og så der. Og så op. Og så skyde derover, tror jeg. Ja, det skal jeg det her. Og så skal du skyde deroppe bagfra. Jeg skal følge dig rundt. Kan du ikke se det? Så skal du skyde deroppe. Med den røde. Ja, vi skal faktisk lige herhen. Og så dernede bagefter. Skal ikke der mig? Nej, og så dernede bagefter.
Ja. Sådan der. Skal der Nej, nej, men ja, du skal jo ikke ryge ind og dø, for den går ned lige om lidt. Den går ned lige om lidt. Se, det er det, jeg sagde. Sådan der. Jeg redder dig lige der. Er der flere gange, jeg skal gøre det? Ja, her. Sådan, nej, der skal du vist ikke. Wow. Sådan der. Vende, jo. Jeg er lidt bange nu. Hvor skal du skide hen? Ja, du skal reverse, ja. Reverse! Åh, det er nøjeren. Hvad skal jeg gøre med den der? Det ved jeg ikke, men jeg er fanget her. Kan du ikke, hvad kan du gøre? Den skal du ikke dø, vel? Nej. Hvor er du henne? Vi skal derovre. Ja, jeg er heroppe. Jamen, hvad kan du gøre? Jeg skal have den der kasse. Men der er også den der. Hvorhen er der en kasse? Nå, der. Kan du ikke gøre den med den? Nå, jeg har en idé, jeg har en idé. Ja, yes, du skal reverse. Nej, fuck. Ja, der. Ja, det var ikke så godt. Oh, det var en kæft, det skød. Ja, det var det nemlig. Kan jeg skyde igennem det der? Det var jeg er nødt til at dø, jeg er nødt til at dø. Nej, vent lidt. Ja, jeg kan ikke skyde igennem. Ja, du er nødt til at dø. Ah, dude. Kan du ikke bare tage kassen bag den? Jamen, jeg kan ikke komme ud, jo. Hvordan vil du også komme den ud? Døde? Den døde? Lol. Hvad skal du overhovedet bruge kassen til også? Det ved jeg ikke, men jeg skal nu. Du kan ikke dø. Nu skal du derop. Du skal derop. Jamen, jeg kan ikke bruge den, jo. Blå. Sådan der. Kan du komme derop? Nej. Lol. Jeg kan ikke den, skyde... den står i vejen. Men jeg kan ikke skyde den længere væk ned, hvad det hedder. Det er derfor, du skulle ikke have skudt den. Du har skudt den forkerte. Ja, det har jeg, men jeg kan ikke dø. Kan du ikke dø? Jeg ikke dør, men nej. Du, er det ikke... Jeg mener, der er en suicide knap. Det var chat-knappen. Det var ikke den rigtige. Suicide knap. Ja, ikke den. Fuck, er suicide knappen. Er der ikke en suicide knap? Nej. Jamen er du sikker, at du skal dø? Jeg kan ikke gøre noget. Prøv se mig, mand. Prøv at kigge herhen. Ja, det her. Jeg ved det godt. Nej, vent lidt. Jeg har en idé. Jeg har en idé. Jeg joiner dig. Så er det mig. Oh my god. Hvorfor døde jeg der? Hvad røg jeg ned i? Det er fordi jeg aktiverede den. Åh, din fucker. Hvorfor kan jeg ikke? Jeg kan ikke komme ind. Hvad laver du? Jeg gør ikke noget. Hvorfor dør jeg så, når jeg kommer ind i den? Det er da sgu da ikke. Jeg dør altså, når jeg røg ind i den. Det er sgu da mærkeligt. Er den kassen udenfor? Nej. Jeg kan ikke komme igennem der. Den var der. Den var der. Hvad for noget? Du skal bare ramme lige der. Kan du det? Lige her. Er den der? Prøv det. Og så reverse. Reverse. Ja, så skal jeg skille over. Og så kommer du herned. Yes. Jamen, det var sgu da mærkeligt. Jeg døde, hver gang jeg gik igennem den. Ja, jeg tror, det er fordi, der er et eller andet med din magi eller ting. Det er gået i stykker. Er du sikker, hvor du skal hele vejen herovre? Tror jeg. Du skal over her på den anden side. Du skal herover. Nej, jeg har en idé. Det var den mørkeblå, jeg brugte der. Oh, sorry. Hvad laver du? Nej, se nu bare. Jeg er seriøst bange. Hvad? Jeg er seriøst bange. Det skal du også være. Kan jeg gøre, du hoppe ned her? Ja, prøv at hoppe ned i hullet. Sådan, så ryger du op, ikke? Nej, så ryger jeg ned i den Nej, der. Nej, du ryger op nu. Nå, ja. Jamen, du skal ikke gøre noget nu. Bare lad dig ryge op. Bare lad dig ryge op. Ej, mand. Så kom nu. Vi skal over på den her side her. Og vi skal have en, der kan gå derover. På en eller anden mærkelig måde. Den der kaste, den skal vi bruge derovre nemlig. Kan du ikke se det? Jo. Den skal vi bruge prøv til at se. Den når her. Jeg er her nu, ikke, så skal du bare aktivere den her. Men du kan kun ryge derover til. Du kan ikke ryge hele vejen. Kan du ikke se det? Der er rimelig langt stik. Kan du skyde nogle steder derfra? Nej. Er der overhovedet nogle steder derovre, du kan skyde? Hvad var der egentlig overhovedet deroppe? I den der dør der? Var der noget oppe i døren? Derhen? Nej, oppe i døren. Der er sådan nogle tre pile, der peger ind.
Jeg kan ikke se hvor. Det er op, hvor jeg pinger. Det er bare sådan, hvor der er en... Jamen, der er tre piler peger derind. Jamen, det er bare sådan, hvor man kan skyde derind. Og kig derop. Der er ikke noget. Skyde derop. Der er bare sådan en hvid ting. Jamen, tror du ikke, vi skal derind? Nej, det tror jeg ikke. Det var der ikke noget sidste gang. Jamen, hvordan skal vi komme derover? Der er ikke noget herover, man kan skyde her. Don't. Der er sådan en hoppeting. Men den rører jeg for at skudt herover. Det er sgu da mærkeligt. Jeg er så sikker på, at du skulle have været derinde. Du failede bare. Så skyd mig derind igen. Det er sådan det, du gør, ja. Okay, shit. Hvad nu? Nu kigger jeg lige selv her. Kan du ikke lige reverse mig? Jeg ser, om jeg ikke kan bevæge sig frem eller sådan noget, så det går lidt hurtigere. Ja. Ja, bare smid mig normalt igen. Se, den der, der er sådan en hoppeting derovre, ikke? Men den skyder os tilbage igen. Det er sådan lidt sært, synes jeg. Hvis jeg nu gør sådan der. Nu ved jeg ikke, om du skete noget med dig. Nej, men tak, jeg skal falling damage. Hold nu op. En bane. Ja, den er også fandme også svær. Ja, det er den godt nok. Jeg gik mig lige klar i første hook. Hvorhen er du der? Hvad kan du skyde derinde på den side? Prøv at kigge ind i hullet. Hvor har du gjort af kassen? Den er her. Nå, okay. Prøv at gå tilbage igen ind i hullet. Jamen, kan du ikke noget, hvis du nu... Jeg ved det sgu da, mand. Hvis du går ud i hullet. Gå ud. Nej. Så skyder du en rød derned. Oh shit. Rød. Dernede skal du skyde rød. Nå ja. Oh. Og så, ja, yep, lige præcis. Røg du ikke over? Jo, det gør jeg. Okay, jeg sidder bare fast hernede lige nu. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal. Skal jeg så derhen igen, eller hvad? Du skal i hvert fald lægge kassen derovre på, ikke? Hvordan kom du derop, hvor du var før? Sådan på, så nemt. Så nemt? Så klar med det. Ja. Hvordan kom du derop? Jeg skød op der. Derop. Oh. Derop, ja. Du vil ikke sige derop, når jeg kan se hvor. Der hvor jeg var før ved den der hvide ting. Ja. Okay. Nu fejlede jeg lige. Følg mig. Okay. Det skød ikke. Jamen det er det, jeg dør af, når jeg gør det der. Man prøv nu. Se! Jeg forstår det bare ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg prøver lige... Nu kan vi jo så ikke gå derind, jo. Hvad mener du? Nu kan jeg ikke komme ud herfra igen. Jo. Kan ikke se. Hvorfor dør jeg? Jeg prøver... Når du går igennem den, er du så bukker du dig så? Ja, tror jeg. Kan du ikke lige prøve at reverse? Nej, for jeg vil gerne lige prøve at se, om jeg kan komme derop. Nu. Nej, hvad fanden sker der? Jeg tror bare ikke, du kan. Men hvorfor? Det er sgu da mærkeligt. Måske kan vi ikke være her to af gangen, måske. Men kan du gøre det der? Og så bare også den her. Hvad skal du? Hvad skal jeg? Jeg skal derhen igen. Sådan der? Ja. Hvor skal du hen? Jeg skal herhen, fordi jeg kan ikke gøre det der uden kassen. Hvad for noget uden kassen? Jeg kan ikke gøre det der, jeg gjorde før. Så skal jeg derhen og alt muligt. Jeg ved, hvad du skal. Nej, gå ind igen, jeg ved, hvad du skal. Kan du så ikke lige komme op herfra? Du skal skyde derinde. Skyd derovre. Ja, hold din gule, så skyder du den rød derinde. Okay? Den. Ja, derinde, der hvor du siger, at man ikke kan komme, at der ikke var noget derinde. Der skal du skyde en rød. Okay, jeg kan ikke skyde det herfra. Nej, men så må du gå derover jo. Du er bare den eneste, der kan komme derover. Oh shit. Jamen så gå derover, i stedet for det der. Det kan jeg ikke endnu jo. Hvorfor? Fordi jeg kan ikke skyde den, når jeg er i den der. Nej, men så lad være med at være i den der. Ja, og så går og skyder den rød ind derover. Sådan der, nu har du skudt den? Ja.
Og hvordan kom du så derfra og så herover? Hvordan kom vi herover? Kan vi huske det? Jeg kan ikke huske, hvordan du kom derover. Nå, er det jo det der finte der, hvor er derfra? Nej, jeg har fundet ud af, hvordan vi gør, tror jeg. Jeg skal væk herfra igen. Du skal ikke komme herind. Hvorfor? Jeg kan slet ikke komme derind. Kan du ikke, nej. Du kan ikke. Men i hvert fald... Nå, ja, hvad siger du? Det er fordi, at hvis vi er her begge to, så kan vi ikke komme tilbage. Nej, okay. Men du skal gøre op her med din. Med din mørke blå. Jeg er bare enig. Og så skal du gøre det dernede. På den anden. Hov, jeg kommer til at gøre et eller andet. Hvorhenne? Dernede, hvor den er. Jeg kom lige til at danse. Dernede, hvor den er. Ja. Og så skal du gøre det heroppe, ja. Ja. Så skal du reverse den. Ja, men jeg skal også med over. Ja, det gør vi sammen. Okay. Kompliceret shit. Og så skal du bare gøre det der. Bare gør det nu. Med hvad for en mærke blå? Ja. Den skal jeg vel join, for den går opad endnu. Så den skal jeg join, ikke? Jo. Så skal vi begge to op på den der. Nej, du skal gøre det der nu. Nej, det skal vi ikke. Du skal gøre det der, for jeg kan hoppe herfra og ned i den. Tror du ikke det er nok? Sådan der. Sådan der. Kom du over? Ja. Yep. Så gør jeg nemlig sådan her. Ja, så gør du det selv, rigtigt. Ja, prøver jeg i hvert fald at gøre det selv. Ja. Så skal du bare huske at aktivere den der, inden du trykker på den dernede. Sådan der, mand. Yeah! Åh, en skodbane, det kræver et kram. Kom og kram mig. Det er det der skulle have kramt. Vi sagde med dig. Ja, vi sagde med dig, din lille tyksak. Mens vi dismantler, så må vi sige, vi ses næste gang. Det gør vi i hvert fald. Du må give et like, hvis du er vildt glad for den her serie her, og så følg med i næste episode, hvor vi prøver at se, om vi kan klare den sidste del af Curse 4. Så, see ya. See ya in the next chat. Peace out.